Den enorme rigdom, man ser herude i havet, den har grundlag for mere end 120 millioner mennesker. Dels direkte i forhold til fiskeri, hvor der er mange, der henter deres væsentligste del af proteinføden, men også i forhold til jobs inden for turismeerhverv. Men igennem de senere år er det blevet sværere for lokalbefolkningerne at fange tilstrækkeligt med fisk, for klimaforandringerne mærkes på revene. De mikroskopiske koraldyr, der bygger revene, lever i tæt symbiose med alger, de såkaldte zooanteller. De alger fungerer bedst imellem 21 og 29 grader. Algerne lever inde i polypdyrene. Når temperaturen i vandet bliver mere end 31 grader, dør algerne, og så får koralpolyperne ikke mere næring fra algerne. De sulter. Hvis temperaturen ikke falder, så der kan komme nye alger til, vil koralpolyperne dø af sult. Når det sker, mister korallerne deres farver, og der opstår koralblegning, og så er det kun det blegede kalkskelet, der tilbage. På grund af klimaforandringerne er temperaturen i vandet steget flere steder, og det kan de lokale mærke. Sekarang di sini masih bagus, masih bagus. Ah, tidak ada mati begitu, tidak tahu kita kena apa dia mati. Kalau putih sudah mati. Laut itu apa namanya dingin, panas ya dingin. Ya ya ya. Ikan-ikan pada ya kalau dulu masih banyak ikan dan lebih mudah untuk nelayan untuk mendapatkannya, tapi kalau sekarang sudah agak susah, ikannya juga sudah pada kecil-kecil. Kayak ada besar begini ada, ya, yang tidak ada lagi. Cawe, nanti dia lari sudah. De seneste år er monsunen kommet tidligere, og der har været flere og kraftigere tyfoner og oversvømmelser end tidligere. Jadi gelombang besar bisa menimbulkan angin kencang juga. Ya seperti itu memang benar. Ya gelombang besar bisa menimbulkan angin kencang juga, arus juga bisa terjadi di satu insiden seperti air pasang, air surut bisa menimbulkan gelombang, bisa menimbulkan angin. Ya, karang-karang juga bisa patah. Ya, karena gelombang-gelombang yang ke bibir pantai itu bisa menimbulkan juga pasir-pasir, karang-karang. Flere steder i øriget har man været nødt til at flytte, fordi vandet stiger. På Komodo har man i første omgang kunne klare sig med kystbeskyttelse. Ja, memang dengan adanya penahan abrasi, seperti kalau orang kalau bahasa Indonesia namanya tanggul, itu memang dibuat sengaja untuk masyarakat rumah-rumah yang di pinggir pantai agar air laut tidak naik di tengah kampung. 5 tahun sekali, 2 tahun, 5 tahun 2 kali, tapi tidak sering. Kurang begitu naik, kurang begitu naik, jadi tidak ada seperti ini. Men andre steder er det ikke nok at bygge mure til kystbeskyttelse. Masuk air di dalam kampung, ya dipindah ke sini. Air asin masuk ke. De forandringer, de lokale mærker ude på øerne i form af færre fisk, kraftigere storme og større forskel på tidevandet er dramatiske og gør mulighederne for fortsat at skaffe sit levebrød vanskeligere. Om det er kysterosion, klimaforandringer eller en kombination, er svært at afgøre. Men for de lokale er det meget mærkbare forandringer. Den udvikling bliver hele tiden forstærket efterhånden, som temperaturen stiger i havet, og der vil komme mere koralblegning og dermed større døde områder i havet. Det, der sker, er, når temperaturen bliver stor, så de koraldyr, som bygger koralrevene, de bliver i realiteten fra deres funktion op og dør. Og når koraldyrene dør, ja, så er der jo i realiteten ikke liv på koralrevene mere. Så er der ikke alle de steder og gemmesteder, som alle koralfiskene, så at sige, lever i. Så det betyder, at det bliver et stort, gråt, dødt område. Hvis koralrevene skal have en chance for at overleve,
er det vigtigt at få stoppet klimaforandringerne og bremset CO2-udledningerne for at holde den globale temperaturstigning på under 2 grader. Og selvom det lykkes, vil der fortsat ske store ændringer for koralrevene. I løbet af de næste 30 år, så vil vi se en øget afblejning af koralrev. Altså de steder, vi i dag ser, der er hårdt udsat, det vil fortsætte. Vi vil sikkert se koraldød flere af de steder, som i dag er meget udsatte.